it in the air. Shoulder sideways, smack it in the air. Smack it in the air. Legs move it side to side, smack it in the air. Ja, jeg hører Thomas, han kan dræbe for at røre i brystet. Det er sgu da fucking klart. Ja, ikke? Høj. Okay, apropos ulemper. Kig der. Hvor er det? Vi ses i aften. Okay. Hej hej. Skal vi høre noget musik? Jo! Skål! Drenge, de hater min pæne slag, for damerne elsker for første dag. Ungdommen kender til mit navn nu, de kender mig som Emilio. Jeg gik fra ingenting til alting, og jeg har været rundt omkring. Der er rige piger, snottede piger, sex og super flotte piger, sommerpiger, tomme piger, piger der altid tror man giver. Men jeg er ligeglad med alt det lir, jeg vil bare have en pige, der forstår sin værdier. Men jeg har aldrig set en pige som dig, du danser som om det hele var en leg. Der er mange smukke piger, men du er alt jeg ser. Jeg er heldig, at jeg mødte dig her. Ej Pia, jeg har fået en besked. Ej, stop med lige. Hvad? Jeg ved ikke, det er for en, jeg ikke ved, hvem er. De spørger, om det er en god fest. Hallo, jeg har hørt, at Jeppe fra vores paladeklasse også holder fest i den her weekend. Tror du ikke bare, det er en af de forkerte nummer? Det ved jeg ikke. Bare sådan. Ej, hallo. Det er ikke noget. Jeg har en udfordring. Den, som flaskehalsen peger på, skal gå op og undersøge lyden. Okay. Lidt mærkeligt. Er det ikke gået sådan 20 minutter? Jo, hun har været væk i dit tid. Skal jeg gå op og kigge? Ja. Tag noget vand med, det kan jo være, at hun er blevet dårlig og fald i søvn. Hun har altså drikket lidt meget. Ida? Hvad laver flasken her?